God aften. I dag skal vi tale lidt om, hvordan du kan blive klogere på dine kunder eller dine læsere via spørgeskemaundersøgelser. På surveymonkey.com kan du helt gratis oprette spørgeskemaer, hvor du kan stille alle mulige spørgsmål, og så herefter dele dem på dine sociale medier eller via dit nyhedsbrev. På den måde kan du altså blive klogere på, hvem din målgruppe er, hvem der følger med på din Facebook-side osv. Stil spørgsmål som alder og køn og geografi og sådan nogle forskellige ting, og spørg så også ind til folks interesser, og om de allerede har brugt dit produkt, eller allerede læser med på din blog, eller hvad det kan være. Det er altså en rigtig god måde at blive klogere på, hvilken målgruppe det er, du har, hvad de interesserer sig for, hvad de godt kan lide, og hvad de ikke så godt kan lide. Når du så har samlet alle de her svar ind, så kan du via SurveyMonkey også få en masse statistik, så du kan se, om der er nogle forskellige tendenser, som går igen i din målgruppe. Blandt andet kan det være, at du finder ud af, at de har en bestemt alder, dem der følger med, eller at det kun er kvinder, eller et eller andet. Så det var bare lige dagens tip. Kast dig ud i det. surveymonkey.com. Opret en gratis bruger, og så er det ellers bare i gang med at finde på spørgsmål, som du kan stille dine følgere. God fornøjelse med det, og rigtig god aften.